Keine du bambustrømper, ellers så er det virkelig ved at være tiden. Der er rigtig mange gode grunde til at bruge bambustrømper på sine fødder. Den vigtigste og mest alt er nok, at det er en fantastisk blød strømper at have på fødderne. Hvis man ikke har prøvet det før, det er lidt ligesom at have silkestrømper på faktisk. Det har, de har også meget glat overflade. Det kommer af, at bambusfiberen faktisk er en ret glat fiber. Men det er virkelig lækkert at have på fødderne. Det er meget let fiber, så det giver også en god åndbar kvalitet omkring fødderne. En af de ting, som man også lægger mærke til, fordi jeg strømper på første gang, det er, at man opnår sådan god tempereret temperatur i sine sko, og man undgår faktisk at komme til at svede rigtig meget omkring fødderne. Selvfølgelig er det ikke et mirakel, men det er jo ikke sådan, at du ikke kan svede omkring fødderne, fordi du tager bambustrømme på. Men det, som bambustrømmen kan, det er, at den er ekstremt god til at optage fugt i selve strømpen, og det gør jo faktisk, at den tager, ja, det er jo sved, væk fra din fod, og det betyder også, at når den er rigtig god til at optage fugt, den er god til at afgive fugt. Og det, der sker med varmen fra din fod, det er selvfølgelig, at den fugt, den, øh, som din strømpe nogle gange har fået suget fra din tær, nemt fordamper ud i dine sko, forsvinder stille og roligt den vej. Så på den måde, hvis du har meget varme fødder, hvis du har problemer med, at du sådan har kolde, våde, fugtige fødder, fordi man sveder lidt omkring fødderne, så er bambustrømpen altså også løsningen. De er fantastiske, også til at holde varmen faktisk. Det er ikke sådan, at den er, fordi den er god til at aflede fugt, at den tager ikke er varm, for det er de. Det er en virkelig dejlige strømpe at have på. Den giver sådan en god tempereret temperatur i skoen. Noget andet, det er, at en sort bambustrømpe, den er sort rigtig længe, det er en farvet bambustrømpe. Alle farver af bambustrømper, det er sådan, at bambusfiberen holder bedre på farverne, end en almindelig bomuldstrømpe normalt vil gøre, og så er det faktisk også en fordel mere. Det, er egentlig vanvittigt, at man har lavet tøj af bomuld i så mange år, men det er nok fordi, det kommer fra Ægypten af, og man fra, har de her fantastiske hudegenskaber. Det bomuld er også meget behageligt. T-shirten her er faktisk en bomuldst-t-shirt, en af dem, vi også har på, på lageret her. Men det, der er i det, det er, at bambusfiberne er antibakterielle. Det vil sige, at den ikke giver sure tæer i samme omfang, som en bomuldstrømpe den gør. I bomuld, der kan bakterierne faktisk vokse relativt hurtigt og relativt enkelt, bare så længe de er nogle, der er lidt fugt til og det er varmt nok, så vokser bakterierne. Bambusfiberen er fra naturens hånd antibakteriel. Faktisk er det sådan, at bambus er noget af de græs, en græsart, der vokser absolut hurtigst. Og det betyder jo faktisk, at når den vokser så hurtigt, den kan vokse helt op til en meter 20 døgnet, det er helt vildt, virkelig, virkelig hurtigt, de her kæmpe i de her bambuser her. Det, der så er i det, der er, for at kunne vokse så, hurtigt, så skal den jo selvfølgelig være antibakteriel. Den skal være ret stærk i forhold til de omgivelser, den står i. Den må ikke blive angrebet bakterier og sådan noget. Den skal bare kunne vokse lynhurtigt. Og det betyder også, at fiberne er antibakterielle. Det betyder jo så, at du får mindre sur men det betyder også, at du ikke nødvendigvis behøver at koge vask ved 60 grader hver gang. Man kan tage en 30 graders vask hver anden gang, og det er faktisk rigeligt fint. Hvis du ikke har prøvet bambustrømper endnu, så kan jeg godt give mit bedste anbefaling. Du finder dem her på siden, her nede under. Virkelig lækre, lækker kvalitet. Køb dem i dag. Du kommer ikke til at fortryde det.